tid. Anden hold, der bliver færdig. Næste felt, tid og så videre. Samme sæde for alle sammen. Tilsvarende her, 4 sædler, 4 pladser. Den øverste sæde, der udfylder I alle sammen. Okay? Samme hele vejen rundt. En eller anden fra hver station kommer lige over, når rykkeren er færdig at aflevere den sæde med alle teamnavne og alle tider, runder eller kilo på til mig.